Velkommen tilbage. De er ikke der. De har kogt lidt over 10 minutter. Klokken 11:15. Jeg har lavet mapperne. Jeg har alt det der video på den her. En engelsk vlog video på et kvarter. Hvor jeg begynder at sætte de æg over her. Og så laver jeg lige en ekstra video, der hedder noget med blander saftevand og koger 4 æg til frokost her. Lad os bare slukke. Det er jo brændende varmt vand her. Og jeg havde sådan en ske der. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det her. Men det er kogende vand her. I hvert fald er de der æg op her. De er jo brændende varme, jo. Nu skal vi have vandet ud af gryden. De har fået lidt over 10 minutter for en kold gryde. Nå, nu skal en nok bruge nu til at køle æggene ned. Og jeg bruger ikke smør mere nu. Så lad os prøve at lave nogle æggemad. Jeg tager 3 skiver rugbrød. Så jeg prøver at lave et eller andet med dem. Jeg tror, de har fået nok. Jeg ved ikke, hvor mange. Måske bare bruge 2 æg. Og så gemme 2 til morgen. Det kunne jeg også. Jeg skal så lige have skåret nogle tomater over her. 4 stykker måske. Jeg er så lige optaget af det her. Hvordan jeg skal gøre det her. Lige til at kigge på kameraet. Jeg er nødt til at koncentrere sig lidt over, hvad jeg står og laver, så jeg ikke står og skærmer fingrene og sådan noget. Jeg skal lige have... det her æg her. De er jo mega varme, jo. Jeg tror, det passer med 2 æg. Det er varmt. 2 æg. Og så gemmer de 2 til i morgen. Og så spiser med kniv og gaffel, fordi jeg bruger ikke smør, så mit pålæg falder jo af på maderne. Så det måske jeg også spise noget leverpostej, paté og smør og sådan noget, man kan smøre på. Skinke og sådan noget. Yes, så ved jeg ikke, om jeg kan flytte kameraet tættere på her. Så jeg bare dele det ikke sådan ud, så det passer sådan til 3 mader. Jeg købte jo friske rugbrød i går. Yes. Må ikke sådan her. Og jeg skal putte noget masser af salt på. Masser af salt. Og peber. Så er der i hvert fald salt og peber på. Og så kan vi putte noget remoulade på. Sådan noget sød senap. Tror jeg faktisk også, vi kan putte sød senap på en af dem. Remoulade på den ene, så har vi det der sød senap. Det tror jeg smager fint på sådan noget æg her. Lad os spise en af dem med det på. Sådan her. Og så simpelthen noget tomat på. Skal lige have de her tomater på.
Men det skal da nok kunne spises. Sådan her. Og skal vi simpelthen også dække op også. Klokken er halv et. Lad os putte tomaterne ind igen her. Vi skal også huske at spise dem. Jeg har en banan her, vi skal have spist. Lad os tage den ud, men det kan vi godt gøre. Lave den medisterpølse i aften. Og 800 gram flødekartofler. Yes, der er ikke meget bouillonsuppe, jeg får lavet. Jeg har løg. Jeg mangler nogle gulerødder. Og lad os spise, mens det er varmt. Og ikke tabe det her. Jeg er ikke sådan specielt tørst endnu, men lad os tage et chat vand til. Også dansk vand, men lad os bare tage noget postevand. Så vil jeg rydde det op her bagefter. En lille chat vand her. Jeg skal også noget frisk vand over. Men lad os vente med det, vi kigger ikke, fordi det får blive koldt derinde. Det smager bedst, når det er lun og rydde det her op bagefter. Lad os gå ind og spise. Så jeg har luftet ud, og der er varme på igen her. Der kommer desværre mange hundrede dage som det her, hvor der ikke rigtig kommer til at ske noget. Når jeg skal betale 7.500 i afdrag til lån på fredag, så er det jo penge, jeg kunne bruge til. Næsten 7.500 på fredag, udover min husleje og bredbånd og forsikring og noget så. Ja, hun er kun 1.000 kroner tilbage eller sådan noget. Jeg er nødt til at afvise min den regning til en cykel på lidt over 1.000, jeg er nødt til at afvise den. Så må jeg teste halvdelen af mine YouTube-penge. Nå, hvis jeg får 1.800 kroner med YouTube-penge eller sådan noget, jamen så skal der lige tage 1.000 af til det. Spise det her, men lad os smage den her senapsmad her. Jeg vil bare spise det her. Så vil jeg uploade det her. Og så vil jeg gå i seng igen og se Netflix. Klokken er 12:30. Skal vi lige over 10 minutter.